1. maj 1938 begyndte man på arbejdet. Jorden var hård, og der måtte flere gange tages dynamit i anvendelse for at komme i dybden. Her går vi så videre for langs og måtten. Bare en håndsrækning nu. Nu kan de. Og så gør de det selv. At være i bevægelse. At standse. Et øjeblik. Et øjebliksbillede. Et hus. Her er vi så nede i køkkenet, hvor der er nogen, der har køkkenvagt. De laver en masse forskellige ting. Ski. De der følelser, det glemmer man ikke. Man får højskolen ind under huden. Det der med kampen og legen og dansen og fordybelsen, det er noget, som kendetegner Gerlev rigtig meget, og som jeg tror, de tager dybt alvorligt, og som sætter spor i os alle sammen. Go! Ja. For mig er det særligt ved Gerlev, det er de værdier, som stort set springer ud alle steder. Det handler om kamp og leg og dans og rytme og fordybelse. Og det er et sæt tanker, som er nedfældet for en del år siden på Gerlev, men som jeg har taget med mig. Og det er svært at sådan Ja, og det er også på en måde, det er svært at forklare, fordi man har lyst til at sige, jeg får lyst til at sige, den her Gerlev-vibe, eller sådan Gerlev-magien, men det er svært at sætte ord på, hvad det helt præcist er. Det er sådan, du går ind i den her boble, og så er du lige pludselig en del af noget meget større et eller andet sted. Okay, jeg er vild med, jeg får det. Ja. Nej. Ludo. Nej. Det kan du ikke. Du kan ikke gå igennem. Nej, så kan du ikke rykke. Så skal du bare blive stående. Det er jo det eneste sted, hvor man reelt set ikke møder dem, man normalt har gået sammen med i folkeskole eller gymnasium. Fordi det er jo en mangfoldighed af typer, der kommer på en højskole. Faktisk er det nok den uddannelsesinstitution, hvor man møder flest forskellige typer. Det er kulturmøde. Det er vildt spændende, og det er det, jeg tror, der er med til at skabe en særlig stemning, skabe en særlig ånd. At der er plads til alle, og jeg mener virkelig alle. Altså det er virkelig sådan det ligger selvfølgelig i højskoleånden i det hele taget, det der med, at der er plads til alle. Men på Gerlev, der har det sådan en helt særlig betydning, fordi det også handler om at udfolde sig selv og kunne ture, eksperimentere, ture, arbejde kreativt, samtidig med, at man finder ud af, hvem man selv er igennem idrætten. Og det, der så også jo selvfølgelig er særlig tydeligt, det er det med fællesskabet. At hvordan fællesskabet både skabes og skaber den enkelte, både når man er på skolen, men også, tror jeg, det sætter spor i mange menneskers liv virkelig langt frem. The kitchen has prepared some delicious food. Okay, and today the one who's
gonna start is the one who already have had the kitchen duty. Yeah? And wait. I dag skal I have lasagne og en salat med bagte tomater, oliven og feta. Velbekomme. Nu har Gerlev eksisteret i 80 år, og den sådan, gren, den, altså det spiller bare hele vejen op til nu. Og så den her sådan, fællesskabsfølelse. Det er sådan en, for mig er det sådan en kultur, som man bare mærker, der har været her i virkelig lang tid. Man kan stadig mærke sådan lidt rødderne fra dengang og den hele grundtvigianske højskole i det, ikke? Men den lever bare virkelig også videre igennem sådan en, altså netop sådan en Gerlev-ånd. Og man kan jo også bare mærke, selvom man kommer fra forskellige årgange. Altså, så der er stadigvæk, bare det man har gået på Gerlev sammen, så har man noget sammen. Og det er ikke noget, som det er svært at italesætte. Men det er noget, man kan mærke med det samme, når man ser en anden Gerlever. Ja. Altså, det er instant. Ja. Maden er sindssygt lækker. Altså, det er sådan helt... Ja. Jeg synes, det er virkelig godt. Det er virkelig et godt køkken, vi har. Maden er jo også, altså man kan sige, vi er på en idrætshøjskole, så det betyder sindssygt meget. Rigtig mange gymnasieelever og unge mennesker får at vide, at de skal hurtigt igennem uddannelsessystemet. Hvad er højskolen så? Ja, det er jo netop et sted, hvor man ikke har travlt. Det er jo netop et sted, hvor man ikke uddanner sig til noget bestemt, men måske snarere danner sig, hvis man skal bruge det begrebspar. Så det Finn har trukket sammen med alle ansatte på skolen, har jo netop været en iagttagelse, en placering af højskolen som et andet sted, som et modsvar til det traditionelle uddannelsessystem, men samtidig også en fornyelse af højskolebevægelsen, eller højskoletradition på Gerlev i hvert fald, ved for eksempel at skifte bevægelsesretning. Altså Gerlev er jo bevægelse. Højskolen har været markant kendt for at være den lidt rebelske højskole, og også den meget progressive højskole, som den første uddannelsesinstitution i verden besluttede os til at bygge en park, decideret beregnet til undervisning ud fra et pædagogisk tilgang i parkour. I'm just gonna repeat what you're gonna do. 30 repetitions. Unless it's farmer walk and prowler. Good, everybody. So we're gonna do the dance now. We're gonna practice how to move together. We're gonna practice how to flow and express. So 2, 3. Okay. Best of 3. Okay, best of 3. Yeah, wait and see. Yes. Good. Good. Grab the ball. Okay, it's orange ball. Orange. Over there. Relay up. Mario, you go up there. Jenna, you go over here. Okay, just take it to the top again. Remember that when you're out here and you have the ball, you're not just going to be standing with the ball, because then someone will come and grab the ball, right? So you need to swing the ball, and you also need to move this pivot like this. Or if someone is very close, I'm gonna go triple behind. Ja, det er jo virkelig sjovt, fordi det er super meget nogle typer, der... Ja, de er i hvert fald super passionerede inden for det, de laver. Ja, det er rigtigt. Det er sindssygt dygtige undervisere. Altså man tænker, at det kunne være helt vildt fedt at arbejde som lærer på en højskole, men altså dem vi har, det er også nogen, der virkelig har gjort noget sådan specielt. Altså Julie Hauge, der har været landsholdet, og... Ja, altså, det har Martin Løkkegaard jo også. Altså, han har også været judo, og så har vi gammel verdenshold. Ja. Altså, når man glemmer det lidt, fordi de er bare mennesker for os, altså når vores lærer, men sådan, når man så endelig tænker over det. Ja, så det er virkelig nogle seje personer, der har gjort meget for idrætsverdenen også. Jamen, velkommen til Footvolley. Footvolley er jo et spil, som
er importeret direkte fra Brasilien, Rio, hvor jeg har været nede og spillet rigtig meget. Og Gerlev er faktisk det eneste sted, det bliver praktiseret sådan rigtigt her i Danmark. Noget af det, der også er det særlige ved Gerlev, det er jo det legende, og vi har hele den her legepark, som jo også er blevet udviklet igennem årene, men som jo egentlig også startede med, at nogen begyndte at tænke, hvad er det særlige, der er ved lejen? Altså, hvad er egentlig det særlige ved lejen? Hvorfor er den så betydningsfuld? Hvordan har man leget i gamle dage? Hvad er det, vi kan bruge den til i det samfund, vi lever i i dag? Fedt. Elsker det. Elsker at blive fanget. Elsker at være hund. Hvad man får ud af det som ungt menneske, er ikke en bestemt kompetence, men snarere evnen til at være en del af noget. Og det er måske vigtigere end nogensinde. So, let the music take your mind. Just release and you will find. Yeah. Okay, try. Yes! Jamen, jeg tror, at fremtiden ser lys ud, og at der måske bliver mere og mere brug for nogle skoler som Gerlev. Man bliver meget tæt, når man er på en højskole. Det tror jeg er meget generelt for højskoler. Og man bliver også mere sådan comfortable med. Ja, man bliver meget kropslig. Man bliver meget kropslig. Ja, det har man det helt okay med. Man kan godt mærke nu, hvor man stadigvæk er inde i boblen, og man har venner udefor, så er det måske lidt svært, men jeg er sikker på, at så snart man kommer ud, men er færdig med højskole, altså med de der bånd, som man har fået, de bliver for evigt. De bliver der for evigt. Gerlev idret high school jako i Gazli Anais. Jestem studentką Gerlev. 我是一个中国学生，就读于 Gerlev Idræts High School. Jag är student på Gerlev. Je suis un élève à Gerlev Idræts Jeg er en schüler in Gerlev Idræts High School.